Hej Camilla. Hej Ken. Velkommen til podcasten De Ramte Børn. Velkommen tilbage til dem, der har lyttet med tidligere, og velkommen til nye, som lige har spottet den her podcast. Måske et eller andet sted på nettet, eller faldt over den på Spotify eller andre podcasttjenester. Eller måske har læst vores artikel, pressemeddelelse, hvad man nu kan kalde den, på POV International, som vi var heldige at komme med i her for en uges tid siden, fra dags dato af. Det er vi super glade for. Ja, absolut. Jo mere vi kan få spredt budskabet omkring den her podcast, synes vi jo er bedre. Jo flere der kan få et lyt med, og forhåbentlig få gavn af de ting, vi snakker om, eller identificere sig med det, jo bedre er det jo, helt sikkert. I dag skal vi snakke om tabt arbejdsfortjeneste, og det er ikke noget, jeg personligt har erfaring med, men det har du, Camilla, rigtig meget endda. Det må man sige. Ja. Det må man sige, ja. Tabt arbejdsfortjeneste. Kan du sådan lige hurtigt, inden vi går sådan ind i forløbet, men sådan lige hurtigt beskrive, sådan helt overordnet, hvad er tabt arbejdsfortjeneste? Altså tabt arbejdsfortjeneste er jo rent faktisk de timer, som du ellers skulle have brugt på dit arbejde, men som du bliver nødt til at bruge hjemme, fordi du har et barn derhjemme. Ja, så det er en måde, man kan... Kompensation for nogle timer, som du reelt gerne skulle have haft løn for, men som du ikke kan ligge hos din arbejdsgiver, men som du ligger i dit hjem i forhold til at have et barn, der som er hjemme. Ja, så det går helt overordnet ud på, at man får tildelt x antal timer, som man kan gåseøjne få lov til at være ikke på sin arbejdsplads, men der, hvor der er behov for det, hjemme. Og de timer, de bliver så godt gjort af den enkelte kommune til arbejdsgiver. Nej, det er lige præcis det, at den ikke gør det. Okay, så den bliver gjort til dig? Ja. Godt, så ens normale løn fra ens arbejdsgiver får et nyk nedad, tilsvarende de timer, man får tildelt, og så får man en udbetaling direkte fra kommunen. Præcis. Yes, godt. Så er jeg helt med på den, og forhåbentlig også derude. Ja. Jamen, og det er jo en vigtig ting at vide i forhold til, at hvis man, de der indledende samtaler, man skal have med sin arbejdsgiver, hvis det er, man har brug for noget tabt arbejdsfortjeneste, det er jo netop det her med, så vil man jo gerne klæde sin arbejdsgiver rigtig godt på, i forhold til, hvordan er det kommer til at se ud. Og det er nemmere at sige ja, jo bedre forberedt man selv er til sin arbejdsgiver, jo nemmere er det også for ens arbejdsgiver at sige ja, at de ikke skal sætte sig ind i 117 ting, fordi det er noget kompliceret noget, det her tabt arbejdsfortjeneste og alle de her paragrafer, og hvad skal man søge, og hvad ved jeg. Selvfølgelig. Men så, så jo bedre man kan klemme på, og det er netop tabt arbejdsfortjeneste, det er timer, som er givet til den enkelte, og hvor at timerne, hvor du går ned for din arbejdsgiver, det er så bare nogen, du ikke længere har fået betalt. Modtaget. Ja. Yes. Godt. Ja, fordi man kan sige, en ting det er jo, at man selv finder ud af det her i et forløb, hvor man har nogle børn, der slår sig med den ene eller den anden problematik, men det er jo nok måske virkelig de færreste arbejdsgiver, som måske virkelig ved, at det her det findes, som ikke har haft berøring med det tidligere. Ja. Yes. Godt. Jamen, hvordan startede dit forløb i forhold til det her med tabt arbejdsfortjeneste? Jamen, altså det startede tilbage til, at da min dreng han gik fra at have flere sygedage, en del sygedage, til at være hjemme fuldtid. Det vil sige fuld skoleværing. Der i en relativt kort periode forsøgte jeg sådan, så var han med på mit arbejde, og sådan hele tiden sådan lidt brandslukning og hugge en hæl og klippe en tå og få det til at firkanten til at passe ind i trekantsrammen og løbe spidsrod imellem det og gå på arbejde og have et barn hjemme. Og så kunne jeg godt se, at jeg blev mere og mere presset i det og havde evigt dårlig samvittighed. Særligt over for mit barn, som var hjemme, hvis ikke at han kom med på mit arbejde. Og jo også over for mit arbejde med, at der var mange dage, hvor jeg havde min dreng med
nu havde jeg sådan noget kontorarbejde, så det var det var forholdsvis okay nemt at have med, og han var jo ikke en, der gjorde stor væsen, altså fyldte en hel masse. Så det kunne jeg sådan, det kunne jeg til en vis grænse, vil jeg sige. Men jeg havde da også dårlig samvittighed over for min arbejdsgiver i forhold til, at jeg jo ikke var, altså jeg var ikke helt på den klinge, jeg plejede at være på. Nej, og man kan sige, selvom man har kontorarbejde, og man har et barn med, som ikke gør det store væsen, altså, så er det jo heller ikke en holdbar løsning at have sit barn med på arbejde hver dag, vel? På ingen måde. Det skal siges, han var omkring 11 på det her tidspunkt, ikke? Ja. Så kunne jo principielt godt være alene nogle timer derhjemme, men jo selvfølgelig heller ikke noget, der sådan skulle være everyday fra 8 til 4. Altså det duer jo heller ikke, når man er 11 år, og man jo netop er i den her periode, hvor tingene ikke er lige til nødvendigvis. Ja, præcis. Ja. Det vil jeg stadigvæk sige den dag i dag, at nu er min dreng 14. Jeg synes stadigvæk, at det her med, at jeg var 8 timer på arbejde, og så var det også lige til og fra sådan noget, så det løb jo hurtigt op i at være i 9 timer, så at være helt alene, isoleret, helt for sig selv, og når man så også har det svært, og så skal man jo ikke sidde alene, så er det jo netop der, man har brug for, at ens forældre tager aktiv del i, at det her med at forvente noget negativt, og noget, der er svært, til noget, der er medgørligt, og noget, vi kan komme videre fra. Selvfølgelig. Og man kan sige, at de 8-9 timer afhængig af transport, det er jo sådan den hardcore arbejdstid. Så er der jo alt det praktiske med indkøb og gå tur med hunden og alle de her ting, jo, som typisk kommer ud over, fordi du var jo alene, kan man sige, så der var ligesom ikke nogen, der kunne lappe over og sørge for nogle andre ting. Så det var jo nok, altså samlet set jo i hvert fald 10 timer plus, ikke? Præcis. Hvis man lige medregner de der praktiske ting, som jo skal til, for at der kan være mad på bordet og så videre. Ja. Hvordan blev du opmærksom på, at der fandtes det her tabt arbejdsfortjeneste? Altså, jeg gjorde det faktisk, og jeg mindes faktisk ikke, at jeg læste det som sådan tabt arbejdsfortjeneste. Men jeg googlede det her med, hvad filen skal man gøre, når ens barn er sygemeldt, og det overskrider de her famøse første og anden barns sygedag. Jeg var offentligt ansat, så jeg havde 2 barns sygedag. Det er lidt forskelligt fra offentligt til private arbejdspladser, hvor mange barns sygedage man har, men vi var i hvert fald overskredet, og det var jo ikke sådan, at så var der nogle dage, hvor han var hjemme, og nogle dage, hvor han kom ud. Altså, han var permanent hjemme. Ja, det var jo ikke en influenza, vi snakkede om. Altså, det var jo noget, der altså straks over lang tid. Så jeg sad og googlede et eller andet med, hvad filen gør, at mit barn er syg i mere end en uge, et eller andet i den stil. Og så stødte jeg på Københavns Kommunes hjemmeside, som snakkede noget om en masse paragrafer, i forhold til det her med, at hvis man havde barn syg hjemme. Og så skulle jeg sidde og vurdere om, hvad det så var for noget paragraf, jeg så ville søge. Og der var en paragraf 42, og der var en paragraf 26, og jeg var faktisk lidt i tvivl om, hvad det var, jeg skulle vælge. Jeg valgte at gå med paragraf 42 inden for socialt handicap, som netop er det her med godtgørelse af timer til ens arbejdsgiver, når man har behov for at lægge nogle timer hjemme sammen med sit barn, der har særlige behov. Så den søgte jeg. Ja, og var det lige til højre benet og easy, eller hvordan foregik sådan et ansøgningsforløb og et godkendelsesforløb? Jeg håber lidt på, at den almindelige ansøgningsforløb er en lille smule anderledes end det, jeg havde. Men der røg vi direkte ind i den periode, hvor der også var corona. Så alt, hvad der hed indkaldelse af møder osv., det blev man ikke. Og det var også før, man fandt ud af, at man kunne gøre ting online og sådan noget. Så jeg mødte faktisk slet ikke vores sagsbehandler, der skulle sidde og sagsbehandle det her, og det hele det foregik på skrift på kommunens egen hjemmeside, netop på grund af sikre mailsystemer og alt det her. Så det var på ren skrift, og så skulle jeg jo vurdere, hvor mange timer jeg havde behov for og sådan noget.
Og det skal være helt, altså det kan jeg jo se i dag. I dag har jeg næsten lyst til at grine af mig selv, fordi at jeg var både beskeden og meget forsigtig, og at jeg kan sige også den dag i dag, jeg ville da have ønsket, at jeg måske havde søgt paragraf 26 i stedet for, som netop omhandler det her med pasning af alvorligt sygt barn. Fordi der er fleksibiliteten måske en lille smule bedre i det her med, at det er så svært at sige, hvor mange timer det egentlig drejer sig om. Ligesådan, at det er jo også en forhandling, du skal have med din arbejdsgiver. Jeg startede ud med at have 5 timer om ugen, sådan så at jeg gik tidligere, sådan så at jeg havde noget mere eftermiddag hjemme. Fordi det var der, at jeg vurderede, at vores behov var allerstørst til at starte på. Ja, og det er jo det der, når man står foran klippevæggen et eller andet sted og siger, okay, hvor skal man starte henne? Og man er selvfølgelig altid optimistisk i ens ting, og man ved jo ikke helt, hvad det er for en størrelse måske, og det gjorde du i hvert fald ikke, hvad det er for en størrelse, du havde med at gøre på det tidspunkt. Nej, slet ikke. Så det er klart, et eller andet sted, så går man jo også måske efter the safe choice, altså det her med, at okay, 5 timer, det burde i hvert fald være muligt at få et OK på, frem for at man måske ønsker at søge for mange timer, og så måske risikerer et afslag, altså, så kan det måske være noget der er sådan, altså, men mentalt er mere beskedent af natur, i hvert fald nogle mennesker. Fuldstændig, altså det var dels med, altså, at jeg var meget afhængig af noget hjælp, så derfor var jeg jo også lidt, altså det her med, hvis jeg kan få 5 timer, altså det vil gøre alverden for mig lige på daværende tidspunkt i mine tanker. Ligesådan med, at jeg skulle jo også forklare min arbejdsgiver, at det er 5 timer om ugen, at de så skal mangle min arbejdskraft. Og der kunne jeg bare godt se, at de timer, jeg bedst kunne trække ud af mit arbejdsliv på daværende tidspunkt, det var en eftermiddagstime. Den ville jeg godt kunne, og jeg ville godt kunne nå at komme mine arbejdsopgaver igennem, hvis jeg var pænt koncentreret om at kunne nå det. Så der var ikke noget sådan stort efterslæb til mine andre kollegaer for eksempel, eller at jeg bare aldrig nogensinde kom i bund med det, jeg skulle. Nej. Og man kan sige, det er en ting, det er også, så sidder man med en følelse og en tanke i hvert fald af, at det kan man godt nå, hvis man arbejder koncentreret og sådan noget. Men var det ikke også enormt svært at netop at arbejde super koncentreret og få de her ting gjort og løftet og flyttet opgaver og så videre, fordi du netop havde halvdelen af din hjerne var jo et andet sted, kan man sige. Altså, når jeg sådan tænker tilbage på den tid, den kalder jeg mit spidsrodsløb. Altså, for jeg løb simpelthen spidsrod imellem at være hjemme hos mit barn, som havde rigtig meget brug for, at jeg var der, til at være der for mit arbejde, som jeg havde rigtig meget brug for at kunne få det hele til at hænge sammen økonomisk. Altså, kunne man bare have taget den forældreorlov, hvis økonomi ikke var vigtig for mig, så havde jeg da helt sikkert også gjort det. Men altså, jeg var alene forældre. Jeg havde min dreng 24/7 og forsørgede os begge to. Så at det var ikke en mulighed, jeg havde. Nej. Okay. Du fik de 5 timer. Tingene kørte spidsrodsagtigt, men dog alligevel. Var de 5 timer nok? Langt fra. Og som i overhovedet ikke. Altså det var kun lige en lille ridse på overfladen. Så nej, langt fra. Min heldige situation var også den, at jeg også nogle gange havde aftenarbejde. Det vil sige, at så var der nogle dagtimer, jeg ligesom kunne tage, og min daværende leder var meget fleksibel i forhold til, at jeg lagde mine timer selv der, hvor det gav mening. Så der forsøgte jeg jo også at jonglere alle de her ting, jeg skulle have til at klappe. Men det er klart, at det var ikke optimalt. Nej, det kan jeg sagtens forestille mig. Hvad så? Hvor lang tid kørte det på den måde med de her 5 timer og lidt fleksibelt med noget aftenarbejde og så videre? Det tænker jeg kørte en 4 måneders tid, vil jeg tro. Hvad skete der så? Det, der skete på min arbejdsplads, var, at jeg arbejder i det offentlige, og vi havde fået at vide, at der var besparelser i kommunen. Så i den afdeling, jeg sad, der var faktisk en hel stilling, der skulle spares væk. Og det var jo så op til vores ledere at finde ud af, hvem der så skulle spares. Og der kan jeg sige, på det daværende tidspunkt, der vidste jeg allerede godt, hvem de ville kigge på, fordi jeg var helt klart, jeg var det svageste led lige der, fordi at jeg jo ikke var fuldtid. Jeg var det på papiret, men de havde mig jo ikke fuldtid. Og det her med, at tingene
hjemme på min hjemmebane, den var så usikker, og jeg kunne ingenting sige rigtigt om. Altså jeg kunne ikke love mig væk til noget, fordi jeg ikke vidste, hvordan bare allerede min dag i morgen ser ud. Nej, så du sidder med en mavefornemmelse af, at det var simpelthen derfor, at der blev prikket på din skulder. Ja, jeg er slet ikke i tvivl. Nej, det kan man jo sige er jo, altså lige præcis, når man er offentlig ansat, og det er jo de offentlige, der har lavet de her paragrafer og regler og så videre, så er det selvfølgelig uheldigt, at der, hvor der måske lige præcis burde være allermest plads til den slags, at det er måske ikke altid tilfældet. Jeg tror, mange arbejdsgivere desværre bliver presset i, at man har en periode, hvor ens hjemmeliv er således, at man ikke kan ligge det samme engagement og de samme timer hos ens arbejdsgiver. Og det er rigtig beklageligt. Det må man sige. Okay, så du fik prikket på skulderen og havde været 3 måneders opsigelse? Jeg havde 5 måneder, fordi jeg havde været ansat i kommunen så længe. Yes, så du havde 5 måneders opsigelse? Ja. Og så sker der jo det, at man selvfølgelig forsøger at søge en masse arbejde. Og hvordan... Jamen, altså, og det var det, der ligesom var altså mit kæmpe store dilemma også. Det var jo netop det her med, at jeg så skulle ud og søge et nyt arbejde med det arbejderbej, der hed, at jeg i hvert fald havde 5 timers tabt arbejdsfortjeneste med mig, altså i en paragraf 42. Så at jeg søgte jo fuldtidsstillinger, men jeg kunne jo ikke være der fuldtid. Nej. Og hvordan var, hvad skal man sige, forløbet? Og der startede jo så et nyt arbejderbej, fordi at når man er i A-kasse, så har man ikke ret til barnsyg, fordi så er du ikke fuld til rådighed for arbejdsmarkedet. Nej, okay. Det kan du faktisk ikke. Og det her med så at have et usynligt handicap, som paragraf 42 jo ligger sig rigtig meget op af, det er jo netop så, at der måtte jeg måtte ikke have mere end 5 timer, så at det blev sådan noget med 4 timer og 3 kvarter, at jeg kunne få skrevet det ind i min A-kasse. Så det var sådan en teoretisk, hvad skal man sige, regelsæt, der lige pludselig var, som man var nødt til at faktisk at få nedsat det. Præcis. Jeg blev nødt til at få nedsat mine timer, jeg havde fået godkendt ved social handicap i paragraf 42, for at imødekomme et system inden for A-kassesystemet. Ja, fordi så er man i en anden kasse, og så er det jo åbenlyst for alle, at de udfordringer, man har, der kræver en paragraf 42, de forsvinder jo, når man er i et A-kasseforløb, eller ikke. Det gør de jo ikke. De forsvinder ikke, men de har et regelsæt for, hvor mange timer, at jeg måtte have modtaget tabt arbejdsfortjeneste. Ja. Jamen, jeg er med på problemstillingen, men det er mere det her med, at barnet bliver jo ikke rask, og behovet forsvinder jo ikke, fordi altså, de timer, man har fået tildelt. Nej. Fordi at man er i et A-kasseforløb. Nej, men der bliver der jo skelnet mellem, at der havde jeg lige pludselig ikke noget sygt barn, der havde jeg et handicappet barn. Der er forskel. Okay. Ja. I min heldigvis relativt korte tid i A-kassesystemet, der vi heldigvis modtaget en indkaldelse til, at vi har gået i et ambulant forløb på Bispebjerg, hvor at min dreng i perioden er blevet diagnosticeret med OCD i svær grad, som fylder rigtig meget, og det er sådan rigtig meget med tvangshandlinger og tvangstanker, og det er særligt på handlingerne, at jeg var en stor del af det og skulle hjælpe ham og være der hos ham. De begyndte også at tænke, at der kunne godt være noget autisme indover, men fordi det her OCD fyldte så ufattelig meget, så kunne de ikke screene ham for det. Så vi havde fået en henvisning til noget dagsindlæggelse på børne- og ungepsykiatrisk afdeling på Glostrup. Og i den periode, hvor jeg så modtog dagpenge, så får jeg så vores indkaldelse til indlæggelse. Og jeg skal jo selvfølgelig indlægges sammen med min dreng.
at mit forløb med tabt arbejdsfortjeneste var også sådan lidt unikt i, at der var så stor og lang ventetid på børne- og unge psykiatrisk afdeling, som vi skulle dagsindlægges på. Så jeg nåede at søge en paragraf 42, fordi den ligesom var startet allerede der på min arbejdsplads. Men jeg kunne også godt se, at der var nogle af de forældre, som havde indlagte børn samtidig med, at vi var indlagt, at der er en socialrådgiver tilknyttet afsnittet netop for at vejlede forældre i at søge. Så der er hjælp at hente der, så hvis man ved, at man står og skal til at have en indlæggelse altså sådan lige rundt om hjørnet, så er der en sagsbehandler tilknyttet der, hvor man kan få en masse råd og vejledning. Vores ventetid havde bare været så lang. Jeg tror, at min dreng havde været i fuld skoleværing i 1 år og 4 måneder, hvis ikke mere, inden at vi ligesom fik en plads. Og sådan som jeg kan høre det lige nu, så og har en fornemmelse af, så der er meget lange ventetider for at komme ind og blive screenet og diagnostiseret. Så hvis ikke man har den der råd og vejledning, så er det jo, at man søger Google de forskellige fora på nettet, podcast, hvor man sådan forsøger at hitte lidt rede i alt det der. Det er primært paragraf 26 eller 42, man sådan ligesom skal stå og vurdere, hvad der giver bedst mening. Paragraf 26, det er pasning af meget sygt barn hjemme. Paragraf 42, det er, at man har barn med usynligt handicap. Så det er jo en vurderingssag, og når man ikke kan sidde og tale med en eller en sagsbehandler om, hvad man ligesom skal forklæde sin arbejdsgiver på, så kan det være rigtig svært. Ja, det er klart, fordi det var sådan en dagsindlæggelse. Det vil sige, det var, I skulle møde om morgenen, og så skulle I være der x antal timer, og så hjem igen gå sådan om eftermiddagen. Præcis. Ja. Og hvordan er sådan noget, når man er i en A-kasse? Og det er jo så der, hvor det går hen og bliver mega kompliceret og rigtig bøvlet. Jeg kontakter jo selvfølgelig min A-kasse og siger, som det er, at jeg skal indlægges med mit barn, og det er minimum 8 uger, og med mulighed for, og meget mere vidste jeg jo ikke på daværende tidspunkt, men jeg vidste i hvert fald, at det var 8 uger, at jeg skulle være indlagt sammen med min dreng. Og det får jeg så at vide, at det kan ikke lade sig gøre. Fordi så går handicapsdelen jo ind, og så er det jo, når man er indlagt, så er det sygdom, og man må jo ikke have barn syg, når man modtager dagpenge. Så allerede der, så mødte vi et kæmpe dilemma inde i de her lidt firkantede kasser, der er i A-kasse, jobcenter og ledighedssystemet. Præcis. Så jeg blev faktisk vejledt af min A-kasse til så selv at sygemelde mig. Det vil så sige, men fordi at jeg i hvert fald vidste, det var 8 uger, så vidste jeg jo også, at så blev jeg jo registreret og skulle ind i sådan et eller andet sådan noget sygdomsforløb, som jeg jo slet ikke havde behov for, fordi det var jo ikke mig, der var syg. Det var jo min dreng, der skulle indlægges, og jeg var bare den, der skulle medindlægges. Så allerede der kunne jeg se, at der var et ressourceforløb på mig, der ville det blive aktiveret fuldstændig unødigt og skørt og spild af tid og penge for alle parter. Ja, så A-kassen siger faktisk til dig, at du skal sygemelde dig. Ja. Men det har vel også en økonomisk konsekvens, hvis du sygemelder dig i helt den periode. Helt sikkert. Ja, fordi så kommer du vel på noget sygedagpenge eller sådan noget. Ja, og det er jo nogle takster lavere end almindelige dagpenge. Ja, så det er jo i virkeligheden heller ikke rigtig en holdbar løsning. Nej. Så kontakter jeg så Social- og Handicap i Københavns Kommune og siger, at jeg er blevet vejledt til det her, og jeg er rigtig meget vildrede for, at det er jo ikke nogen holdbar løsning. Så hvad de tænker, at jeg kan gøre. Og der har jeg heldigvis en super dygtig socialrådgiver, som fortæller mig, at hun vil rigtig gerne gå videre med, om jeg ikke skulle søge fuld tabt arbejdsfortjeneste. Det anede jeg ikke fandtes, at man kunne. Men det er så hende, som vejleder mig der, og så siger, at det er faktisk det, hun vil prøve at undersøge, om jeg ikke kan få. Det vil så sige, at så får jeg kompenseret 37 timer om ugen. Ja, er det noget, du selv skal søge, eller er det noget, din sagsbehandler eller jeres sagsbehandler sørger for, at det går igennem, eller hvordan foregår det? Det er noget, som hun søger.
for mig. Jeg er ikke engang sikker på, at man kan søge det selv. Men jeg tænker, at det må være, nu var min dialog med social handicap lidt specielt, fordi at det var jo lige inde i coronatiden, hvor alt var lukket ned, og ingen møder blev afholdt, og at erfaringen med at lave online møder ikke var stor. Det var sådan lige der, hvor det startede. Så jeg kan godt se på papirerne og på alle de der frister og alt sådan noget, der ellers er. Det var et stort blø i forhold til, da jeg søgte ind. Så jeg håber, at dem, der sidder og skal søge nu, eller dem, der lige har søgt, at de får en noget anden sagsbehandling, end den jeg fik. Fordi det var mangelfuldt. Jeg fik ikke de der møder, som er rigtig vigtige, hvor man netop sidder sammen med en sagsbehandler og bliver klædt godt på i forhold til, hvad er der af muligheder, hvordan ser vores behov ud, hvad hvis det udvikler sig, fordi det er jo netop det her med, at man sidder der og skal vælge nogle timer, uden man reelt kender behovet rigtigt. Og man vil jo bare gerne have et eller andet for at bare kunne afhjælpe en lille smule, fordi når man er sådan en spidsrodsløber imellem hjem og arbejde, altså til sidst så løber man jo rundt som sådan en hovedløs høne. Altså det følte jeg i hvert fald. Min dreng, han havde en kæmpe stor belastningsreaktion for at have været så ked af sin skolegang så længe. Men jeg begyndte jo så at få noget lidt belastningsreaktion af, at jeg skulle være 2 steder på samme tid. Ja, fordi det er jo faktisk også en ting, vi ikke endnu har snakket rigtig meget om, men som jeg rigtig godt kunne tænke mig, at vi snakker om i senere afsnit. Mm. Det er jo netop det her med, at forældre jo også kan udvikle en eller anden form for belastningsreaktion. Og man kan sige, at dit var jo helt sikkert en art af stress. Absolut. Altså simpelthen, ja. Altså stresssymptomer, der bare bragede derudad. Ja. Ja. Og det er jo sådan noget kognitivt svært ved at sove, kan ikke huske nogen ting. Ja. Godt. Du blev rådet og vejledet til det her fuldtabs arbejdsfortjeneste. Din sagsbehandler, eller jeres sagsbehandler, sørgede for at gøre det, der skulle gøres. Ja. Og det lykkedes jo faktisk at få for dig fuldtabt arbejdsfortjeneste. Ja. Og når sådan en afgørelse er gjort, så har man faktisk et helt år, inden at når året er ved at være omme, så kontakter en sagsbehandler igen, og så gennemgår man alle sagens akter, hvad har behovet været, og hvordan ser behovet ud nu, og hvordan vil det fremtidige behov være. Og der sidder vi faktisk stadigvæk den dag i dag. Ja. At du er på fuldt tabt arbejdsfortjeneste. Ja. Og ja, behovet er der. Det er det. Må man sige. Det har ikke flyttet sig så meget endnu. Det kommer. Altså jeg kan se lyset derude nu. Jeg kan se, der er sket rigtig mange gode ting, og min dreng har rykket sig enormt fra, da vi startede, da hans første dag på fuld skoleværing, til der, hvor vi står i dag. Der har også sket ufattelig mange gode ting, og der vil jeg sige, der er det her tabt arbejdsfortjeneste, det er en af årsagerne til, at vi rent faktisk sidder, hvor vi sidder i dag, hvor det ser rigtig positivt ud, og hvor det lysner ude i horisonten, og at vi begge to tror på, at tingene kan være anderledes. Alle 3, vil jeg sige. Jeg er helt klart med dig på den der. I know. Der er sket kvantespring, yeah. Og det gør der hele tiden. Yeah. Det går helt sikkert den rigtige vej. Ja. Absolut. Og det er der, hvor man kan sige, at det er det, der kan, det er det, man kan, når behovet bliver mødt. Ja, absolut. Og det er jo nu her igen til efter sommerferien, at sagen den skal op og vende igen. Ja. Og et status-check, kan man sige. Det var super interessant at høre om dit forløb, Camilla. Jeg har været med på sidelinjen i en langt størstedelen af det, faktisk. Det har I selvfølgelig ikke derude. Så jeg håber, at I har fået et lidt større indblik i, hvad tabt arbejdsfortjeneste er for en størrelse. Og hvordan den kan se ud. For jeg tror faktisk, at alle familier, der har været inde og skulle søge et eller andet hjælp til sine børn, det er et ret unikt forløb, man får, fordi at det er jo, situationen er jo unik i sig selv, men mere det her med, at jeg tænker, at man står der
som forældre skal finde ud af, hvad er det, jeg skal søge, og hvad er det, jeg skal bede om. Og så netop det her med, jo mere information man kan høre, jo flere historier man kan høre, så kan man finder man måske en historie, der minder lidt om ens egen, og så sige, okay, så prøver jeg den vej ind. Præcis. Ja. Og lige præcis det her med, at hvert forløb er unik, og hvert forløb er forskellige. Mm. Både i forhold til, hvilken sagsbehandler man har, hvad det er for nogle udfordringer, man står med, hvad det er for en arbejdsgiver, hvor man bor henne i landet. Vi vil jo gerne belyse problematikkerne fra flere vinkler. Så man kan sige, den her del, som er første del af vores afsnit omkring tabt arbejdsfortjeneste, der har vi hørt vores historie på det. Det var, hvad vi havde på hjerte her i del 1 af vores episode omkring tabt arbejdsfortjeneste. Vi har sat et møde op med 2 andre forældre, som vi vil høre om deres historie og deres vinkel på det. Den ene af dem har været i tabt arbejdsfortjeneste forløbet i mange år, og den anden står faktisk lige midt i det og er ved at søge det. Så tak fordi I lyttede med, og håber vi lyttes ved næste gang. Til del 2, flere historier. Vi tænker også på at forhåbentligvis at fortælle med en socialrådgiver, som netop sidder og vejleder forældre med netop de her mange spørgsmål med, hvad skal man søge, hvor mange timer kan man, undskyld mit udtryk, tillade sig at søge. Det er jo lidt de der store spørgsmål, man sidder med, når man er på vej ind i den del af systemet. Præcis. Vi gør, hvad vi kan for at få fat i en privat socialrådgiver, som vi kan hive med i studiet. Ja. Vi har en kontakt til en. Vi skal bare lige få enderne til at nå sammen omkring tid og sted og så videre. Vi har talt med hende, og hun er interesseret i at medvirke. Så det vender vi stærkt tilbage med også. Og det bliver nok en del 3 af vores episode her omkring tabt arbejdsfortjeneste. Hvor vi har sådan de mere professionelle briller på, hvis man kan sige det sådan. Og jeg håber, vi lyttes med næste gang. Og vi håber, at dagen i dag var en af de gode.